Når man spørger børn i Danmark, om de kender deres rettigheder og om de kender børnekonventionen, så er der desværre for få børn, der svarer ja. Derfor har vi alle sammen en kæmpestor forpligtelse til at fortælle børn om rettighederne, og det er derfor, vi har etableret rettighedsskoler og børnevenlige byer, og vi laver materialer i det hele taget om børnerettigheder. Og hvad skal vi så med en børnekonvention? Fordi vi har jo menneskerettigheder. Hvad skal vi så med børnerettigheder? Vi skal selvfølgelig have børnerettigheder, fordi vi skal se børnene som individer, der har særlig brug for beskyttelse og særlig brug for udvikling. Så derfor kan man ikke bare putte dem ind under en menneskerettighedskonvention. De skal have deres egen konvention. Og det har de fået. Det fik de den 20. november 1989. Og Danmark sagde ja tak til konventionen i 1991. Og siden da, der har vi forsøgt på alle mulige måder at overholde den her i Danmark. Konventionen har en masse artikler. Der er rigtig mange. Man behøver ikke at kende dem uden ad. Og man skal bare vide, at der er fire områder, som konventionen handler om. Den handler om børns ret til at få deres basale behov opfyldt. Den handler om børns ret til at blive beskyttet mod alle former for overgreb. Den handler om børns ret til at udvikle sig. Og så handler den om en meget vigtig område, der hedder børns ret til at give deres mening til kende i sager, der vedrører dem. Og en af de artikler, det er artikel 12, og den handler om børns ret til at blive hørt i sager, som vedrører dem. Og mange mennesker tænker, åh nej, kan børn virkelig det? Fordi det er jo bare sådan nogle små purke, som ikke har nogen mening om andet end ligegyldige ting. Det er bare ikke rigtigt. Det ved vi her i UNICEF, og i andre organisationer selvfølgelig også. Alle os, der lytter til børn, ved, at de har sindssygt meget på hjerte. Det gælder bare om at få det frem på den rigtige måde. Det vil sige, at man skal hele tiden sikre, at man faciliterer børn på den rigtige måde, for at få dem til at sige det, som de gerne vil. Børnekonventionen repræsenterer en masse værdier, og den spiller utrolig godt sammen med folkeskolens formålsparagraf 1. Der står der jo, at man skal træne børn til at være individer, der kan deltage aktivt i et demokrati. Og vores påstand er, at det kan vi godt træne allerede for børnehaveklassen. Vi skal ikke vente, til de går ud af skolen eller til de får valgret. De skal trænes lige fra starten, og det kan man gøre ved at bruge børnekonventionen. Det kan man gøre ved at lytte til børnene. Det kan man gøre ved at lave undersøgelser, hvor børnene skal svare. For eksempel om skolens forhold. Er man tryg alle vegne? Har man, er man tilfreds med toiletterne? Tør man gå ned i cykelkælderen osv.? Det kan man gøre på mange måder. At lytte til børn er en særlig disciplin, som kræver noget af os, men vi kan sagtens gøre det. En anden vigtig ting ved konventionen er, at den ligesom i tale sætter forholdet mellem det enkelte barn og fællesskabet. Altså individ og fællesskab. Mange mennesker siger, når jeg siger til dem, at vi skal arbejde med børnekonventionen og børns rettigheder, åh nej siger voksne så, har børn ikke allerede alt for meget magt? Men det handler på ingen måde om magt. Det handler ikke om, at børn har ret. Det handler om, at de har rettigheder. For eksempel til at blive hørt. Det er ikke alt magt til børnene. Det er et fællesskab mellem os voksne og børn. Ligesom det er mellem mænd og kvinder, mellem gamle og unge, mellem alle mulige i vores demokrati. Børnene er en del af vores demokrati, og som sådan har de egne rettigheder og retten til at blive hørt. Og børn kan godt forstå, at hvis jeg har rettigheder, så har du også rettigheder, og at vi kan hjælpe hinanden med at få opfyldt de rettigheder. Og det er der på den måde, at forholdet mellem individ og fællesskab er så utrolig fint beskrevet i Børnekonventionen og i alle dens værdier. Og det er noget af det, som vi prøver at arbejde rigtig meget med, når vi taler om børns rettigheder. Så det er en utrolig vigtig artikel i Børnekonventionen, netop artikel 12, men der er rigtig mange andre artikler, der er vigtige. Og vi kan kun opfordre jer til at bruge hele konventionen med alle artiklerne, for på den måde giver vi barnet den bedst mulige start og det bedst mulige børneliv overhovedet.